Jeg hedder Rasmus Bjørn Frederiksen, og jeg er tømrermester i Bjørns Træværk og Restaurering. I og med at ler af et traditionelt produkt, der har været brugt i gamle bygninger i 1000 år eller mere, så er det noget, vi er stødt på masser af gange, når vi har været ude og arbejde med gamle bygninger. Og så nu i alt det bæredygtige, vi skal til at bygge og spare på CO2, så har det været naturligt også at kaste sig over lerprodukter. Man kan sige, at det er jo et meget rent produkt, som man jo bare tager og bruger, som det er. Jeg er selv tømrer, og der med træ er det jo også meget rent. Vi bruger det også som regel, får meget af vores træ fra et savværk, så det er jo også bare lige skåret til, hvor ler jo lidt af det samme. Det er bare lige gravet op og lige formet til det nu skal bruges. Så jeg kan godt lide, at det er et meget simpelt produkt, som der ikke er blandet alle mulige ting, man ikke ved, hvad er. Det er ligesom ler af ler og træ af træ. Så arbejde med de to produkter i det, vi laver, det synes jeg giver rigtig god mening. Går rigtig meget hånd i hånd. Og så hele det der med, det er diffusionsåbent og bæredygtigt, det er lige vores ånd. Jeg tænker, der er masser af steder, hvor de har brugt ubrændte lerblokke, uden at det har skulle godkendes på samme måde, som det er i Europa. Så det er jo fedt at høre, at det kan lade sig gøre nu. Og super spændende at se, hvor lidt CO2 der går til en ubrændt blok frem for en brændt. Det er jo en verden til forskel. Og så i bæreevnen, der kommer oveni, som er høj, så det giver virkelig nogle muligheder for noget bæredygtigt byggeri.